Så på YouTube, det er Maxi her. I kender mig da bedre som Joe. Jeg vil bare godt sige undskyld til Sofie mest, og fordi hun blev sådan rimelig ked af det, da vi har lavet den der video sidst, hvor at mig og Ben, vi fjollede lidt. Der er sådan mere ment som en joke, fordi vi keder os. Og der er ikke noget mellem mig og Sofie, vi bare venner. Vi er ikke engang specielt gode venner, vi bare venner. Og det kan godt være, der kommer en serie, det skal jeg ikke kunne sige, men det, I skal ikke regne med det, efter som at det er blevet lavet, planerne er blevet ændret nu. Men ja, det er bare pis og lort, det med mig og Sofie her sammen. Og det er sådan mere det, hvad jeg vil sige, og så skal jeg til Sofie, tillykke her på, med på næste fredag, hvor du har fødselsdag. Jeg håber, du får en rigtig god dag, og får nogle gode gaver, og bare har det rigtig hyggeligt, og hygger med familien, og vennerne, og hvem der nu ellers kom. Og det var sådan mere det, jeg vil sige. Så vi ses på et andet tidspunkt på YouTube.